Yeah. Come on, we're gonna roll. Man kan sige, at mit job her er at på at give eleverne så stor en værktøjskasse som overhovedet muligt. Hvorfor valgte du analog foto? Det gjorde jeg, fordi at jeg har før på en produktionsskole arbejdet med det i et års tid. Men fik ikke rigtig fordybet mig i det. Og jeg så hørte om den her linje og om Emil og hvor god han var. Og bare fået lavet en hel masse i mørkekammeret og taget en hel masse film. Jeg er lige i gang med at lave Bromøl for første gang, og det tror jeg bliver ret fedt. Så jeg mener, at hvis man fik et job, det kunne være et bryllup, eller det kunne være mode, det kunne være hvad som helst. Så i stedet for bare fuldstændig automatisk bare tage sit digitalt kamera og tro, at nu kan man det hele, ellers kan vi bare lave det i Photoshop. Så kan det være, at man siger, nej, den her opgave vil være fantastisk at bruge med det her plastik Diana-kamera, eller et rigtig flot portræt, som ingen andre kan lave, jamen så skal man bruge sådan et kamera. Eller, altså man bruger sin værktøjskasse. Så det handler ikke om en krig. Det handler ikke om, at digitalt er bedre end analog. Det handler om at prøve at udvide folks horisont om alle de mange ting, man faktisk kan lave. I've been always interested in photography in a way. Do things for you, go for what you like in a way. Find your point of view on the world, and then maybe one day I will have a good result. Was it also using the reflector? Yeah, it was actually.